Hvis jeg kigger mere individuelt på en speciel kamp, jeg synes, sådan, jeg bedst kunne huske, så er det nok den, der... Jeg tror, vi vinder 4-3 hjemme over Helsingør, hvor jeg klapper den over i krogen. Udmateren med Ockels, der får en filmer på den berøring. Ockels forbi. Og nu ligger den tilbage til Jeppe Ocke. Ja! Hans første boldberøring, hvor det vil være! Tidster Svend Krone. Ockels! Nu hamler det fra Tidstedet. Jeppe Ockels til